TV2 og DSB præsenterer Vejret. Barometeret, det faldt, faldt, faldt og faldt i dag. Og dem, der kender et barometer, de ved, at det betyder, at der er storm på vej. Og det, der i første gang så ud som om, at det skulle bare være en storm med kraftige vindstød på vej mod Danmark, det har udviklet sig til en orkan her i løbet af eftermiddagen. Her der har vi orkanen, da den lå ude i Nordsøen i dag klokken 1. Den har givet meget kraftig vind over England og Skotland. Der er også mange mennesker, der er kommet til skade derovre. Og den udvikler sig, den bliver kraftigere og kraftigere, jo tættere den kommer på Danmark. Og det ser altså ud som om, at den tager en bane lige hen over landet. Jeg er tit blevet beskyldt for at overdrive, men der kommer ingen overdrivelser i den her vejrudsigt. Det er en temmelig kraftig orkan, der kommer ind over Danmark i aften. Det kan måske gå hen og blive en af de kraftigste i nyere tid. Her der har vi middelvindene klokken 5:30. Der havde vi allerede stærk storm ned i den sydlige del af landet og cooling herover mod øst, og så kun en let til jævn vind i den nordlige del af Danmark. Ser vi så på vindstødene, så havde vi orkan i den her del af Danmark. Man skifter til orkan ved 64 knop, og der er altså meldt om 88 knop, 89 knop over ved Esbjerg. Man kan måske også fornemme, hvordan det hele det ryster udenfor her for studiet. Så har der været stærkstormsvindstød herover i den her del af landet. Også op i den nordlige del af landet er der efterhånden begyndt at komme en hel del vind. Prognoserne tyder på, at lavtrykket skulle komme frem et eller andet sted her ved vestkysten mellem klokken 4 og klokken 6 her til aften. Det ser ud som om, at lavtrykket eller orkanen er lidt forsinket og først når ind et eller andet sted her i løbet af den næste times tid, og så vil man altså kunne få stærk storm eller orkan i den sydlige del af Danmark. I løbet af aftenen, så vil nitiden ved orkanen så ligge et eller andet sted herude i Kattegat. Storm i den nordlige del af landet, og det ser ud som om, at der også godt kan komme storm en overgang i den nordlige del af Jylland, og så orkan her i den sydvestlige og sydlige del af Danmark. Og når så lavtrykket ved 11-tiden er noget længere mod øst, ja, så kan man altså få orkan her i den sydøstlige del af Danmark, og så er der et bælte her, hvor der stadigvæk vil være storm, og heroppe, der vil altså også stadigvæk være blæsende stormende cooling med kraftige vindstød. Også lige et kig på vejret i nat. Her der har vi lavtrykket, og der kan vi sådan set gennemsnitsvindene. Vinden blæser jo mod uret rundt om et lavtryk. Temperaturerne kommer til at ligge sådan lige over frysepunktet. Ikke nok med, at det bliver blæsende, så bliver det altså også et værre vejr. Vi kan få regn, slud og haglbyer, og så kan vi altså også få lyn og torden. Der er god grund til at blive, inden der er mange politikredse, der advarer om, at man i det hele taget går udenfor. Det er forbundet med livsfare. Vi tager trafikmeldinger og vandstandsmålinger lige om lidt. I løbet af i morgen tidlig, der er det stadigvæk meget blæsende her i den sydøstlige del af Danmark, og så ud på eftermiddagen, så nøjes vi måske med en frisk til hård vind fra en nordvestlig retning. Så vil der kunne komme nogle snebyer rundt omkring i landet, og temperaturen den vil ligge mellem 1 og 5 grader. Og når vi så når frem til søndag, så ser det faktisk sådan helt tilforladeligt ud. Risiko for snebyer, men altså ikke vind af betydning. Så natten til mandag kommer der et nyt lavtryk, men hverken med storm, orkan eller noget i den retning. Det kan måske til gengæld aflevere en portion sne over Danmark. Og så mandagen, det bliver sådan en mellemdag, hvor vi lige kan komme over frysepunktet i dagtimerne, og der er chance for lidt solskin. Og så natten til tirsdag, så kommer der et nyt område med sne og slud ind over Danmark. Men det ser så ud som om, at det vil gå over i regn, og så bliver det mildere her i løbet af tirsdag og onsdag. Og så kan vi altså få det koldt her natten til søndag og natten til mandag. Men vi får det altså stormende over Danmark her det næste halve døgns tid. Og lad os lige tage et kig på de seneste trafikmeldinger. Starter vi med at kigge på varslet om forhøjet vandstand. Så det her kort det er lavet for en halv time siden, men det ser ud som om, at blæsevejret det accelererer, så allerede nu der er man op i 3,5 meter i Esbjerg, eller forhøjet vandstand forudser man 3,5 meter i Esbjerg, op til 4 meter her ved Højer, op til 2,5 meter ved Thorsminde. Så er der, ja, det er næsten uoverskueligt at sige, hvor mange færger, der er indstillet. Det er stort set alt sejlads. Storebælt lukket for campingvogne og høje lette køretøjer. Personbiler må kun køre med 50 km i timen. Og så er Vejle Fjordbroen og en masse broer her i den sydlige del af landet er lukket for alt trafik. Vi følger selvfølgelig blæsvejret over Danmark sammen med nyhederne løbende her i aften på gensyn. TV2 og DSB præsenterede Vejret.